om gennem heste, en god heste, en sej heste. Og efterhånden, som vi kan se på den tredje af de to sidste, så har man også begyndt at forædle det meget, så det bliver lidt mere højstillet, det bliver lidt mere luft imellem jorden og væsken. Og så får den en lidt større bevægelse, men den klarer sig nok ikke så godt i bjergene, som de to forangående, som er lidt er mere af den ældre type. Efterfølgende har den islænder hesten, som er stammer fra Island. Det er nok en af de heste, vi har tilbage, som har min turhest i sig. Vi har tre eksemplarer her. Hesten af islænderen har en fordel ved, at den har 4 eller 5 eller 6 gangarter, udover de tre. Det hedder det. Kravstridte galop, så har den også 6 og 6. Og hurtigt. Altså det er en hest, der kan bruges til mange ting, og den bliver brugt på Island til, at børnene kan ride op over bjergene for at komme i skole, så de skal køre 25 km, så nøjes med 3 km op over bakken, og derfor ønsker man en meget, meget rolig ting og en meget umodig hest. En hest, der sparker på Island, oplever ikke aftenen, den bliver stil. Efterfølgende har vi Shetlands Pony, som kommer fra Shetland. En meget, meget lille sej hest, der virkelig har vist sit værd i de kulminerne i England. Mange af dem kom derned som 3 år, så kommer aldrig ud igen. Den er sej, og den er stærk. Den kan virkelig bære noget, og den er omgængelig. Det er en børnepony. Hvis man behandler den pænt, behandler den ikke pænt, så finder man pludselig ud af, at den har sin egen mening og sit eget mål. Det er mange herfølgende i Danmark, at det er dejligt at se, hvor de meget lille man kommer til, så er det godt skrive op, og så skal det en efterfølgende show, og så skal det top og køre sammen med turen, som det er efterfølgende. Jeg har foran en hoppe med føl, og miniatyrene, det er ikke en pony. Pinto-heste og Shetlandier og også blandingsheste inden for dem. Men selvom det er en blandingshest, så kan det jo være verdens bedste pony og min allerbedste ven. Vi siger tak til dem, der kom og viste deres heste frem her i Slangegang, og efterfølgende har vi så show nu her.